Hej og velkommen til Alien Gaming og velkommen til endnu en video på kanalen. Og igen er vi altså inde i EM. Jeg ved godt at det er lidt sent det her, EM er allerede slut og sådan noget. Men jeg kunne ikke optage, altså jeg havde ikke tid, så det er derfor vi er lidt forsinket. Og som jeg kan se, nyt snapcam. Jeg lige skal flytte den, sådan der. Så ja, vi er egentlig bare klar, at vi skal møde Schweiz. Jeg vil lige se, hvem skal ellers spille. Italien og England. Mm-hmm. Så ja. Rami, du skal i hvert fald ikke spille. Ven, du har domineret hele alt det her, så du skal. Så jeg tænker, vi skal have ikke den, der vi plejer at spille med. Jeg kan prøve den der trupper-sensor. Skal den ikke sådan derude? Så tager vi den der. Den der. Fordi så kan vi have vores lille møgsvin, julemand her. Boom. Og Nørgaard. I'm sorry, men du er også lidt dårlig, så nu tager vi lige Højbjerg. Skal også lige. Skal Leni starte den? Jeg ved faktisk egentlig ikke helt. Skal Larsen få sin første kamp? Ja, det kan han godt. Vi skal lige. Boom. Og så. Boom. Skal vi. Ja. Så truppen den er udtaget til den her kamp her. Og vi er klar. Så. Nu er det nu. Vi skal ikke ud af EM. Vi skal spille imod Schweiz. Og jeg kan ikke høre noget af lyden inde i spil, så hvis der er et eller andet sjovt noget, som I sikkert kommer til at grine af, eller et eller andet, som der sker i lyden, så kan jeg altså ikke høre det, fordi det går bare ikke igennem headsetet, så sådan det. Okay. Ej, det her det gider vi simpelthen ikke kigge på. Sådan der. I'm Derek Ray, and I'm joined for expert analysis by Stuart Robson. And we're at a very important stage of this cup competition, the semi-final stage. Stuart, tell us about your pre-match thoughts. Well, semi-finals can be very nervous affairs, Derek, but this has the making of an absolute classic. Two excellent teams, some great players. Oh, might be. Oh, great defense. Jeg prøver lige at drible igennem det, det var dumt. Ach, du har en grim tackling. Kasper Schmeichel stands between the posts. Andreas Christensen plays. Oh, Derek, what a great opportunity. Så længe der ikke er rødt kort. Skal bare lige være gult. Nej! Det mener du ikke. Hvordan er der rødt på den der? Jeg ved godt, at han kommer bagfra, men. Ej, der er der ikke. Ej. Så vi skal spille med 10 mand allerede fra. Vi skal simpelthen. Det skal lige ind med sådan noget. Så har vi kun 3 forsvarsspillere. Jeg ved godt, det er ærgerligt for Højbjerg, at han skal ud tidligt i kampen. Men vi bliver nødt til at have en 4-bak-kæde. Så jeg tænker også lige, at vi lige skal have Julemand op. Det er dumt, at Christensen han får rødt kort. Nu kan han jo ikke spille i finalen. Så. God mur. Jensen fik også lige gule kort.
en dårlig start på kampen. 6 minutter inden, så skal man bare være 10 mand. Det var jo her, vi nåede sidste gang, vi spillede, så vi ville jo gerne nå til finalen. Altså, hvis der havde været en bedre dommer der, så havde vi jo spillet imod Italien, men det kan vi jo ikke gå for. Det var dommerens fejl. Dommer? Ja, godt. Jeg kan faktisk godt høre noget af lyden. Fordi min controller siger nogle lyde, men jeg kan ikke høre sådan lyde som kommentator. En overvind. Ej, den var dårlig. Ej. Så går han lige op. Ej, den er dårlig. Nej. Helt seriøst. Helt seriøst. Godt, Kier. Rigtig. Rigtig mand. Altså, hvis Danmark er i finalen, og det er det, vil ske i virkeligheden, så vil jeg jo selvfølgelig være overrasket, fordi, vær nu ærlig, vi er ikke så gode. Jeg tror, den eneste, der tror, at Danmark de vinder VM i 26, det er Valde Ebert. Er det ikke offside? Er der ikke offside på den der? Fordi ellers så er, det, så er Højlund endelig god. Men hvis i virkeligheden er Danmark røg i finalen, så vil det være sådan lidt hård. Og hvis Schweiz røg i finalen, så vil det også være sådan lidt hård. Så. Er der ikke offside? Hende er det tydeligt offside. Jeg ved ikke, om der er et eller andet med reglen. Fordi den der talte åbenbart. Men så fører vi det. Ej, det må være pinligt at være Schweiz. At for det første er Kanchis straffespark mod England, at det var... Det var dårligt. Og så så også lige, at man fører med en mand, og så bliver man endda lige indkasseret med et mål, som målmanden sagtens kunne redde. Så ved man, at så er man på den. Ej, det var også dårligt spillet også. Så vind. And over from Eriksen. Still not clear. And the move breaks down. Oh yeah, en tackling. Oh yeah, bro. Så er vi ind. Ja. Den havde han fortjent, Larsen. Første kamp til EM, og så får han bare lige gul kort. I første halvleg. Ja, den er grim. Jeg ved ikke, hvordan han fløjtede med det samme og bare gav rødt kort. Og ja, gæt hvem der scorede. Jonas Vind. Jeg ved ikke, hvor mange mål han lige har scoret. Jeg tror i hvert fald, han har slået rekorden. Men i mål der, ham der franskmanden der. Boom, den er altså også bare en banger. Der er ikke mange, der er så gode til hovedstød. Skulle det være Maguire? Ja, den var også dårlig, den der med Højlund. Det var ellers godt lavet. Den var også dårlig, den der. Det er sjovt, at der er mange, der allerede har fået kort for vores hold. Men vores møgsvin, Julemand, han har alligevel ikke fået noget kort endnu. Åh,
Er det offside? Åh, det er slet meget. I så ikke op dem. Det er en dårlig fejl af forsvaret. Ah, det var også lige et langt træk der. Ja. Mæle, du lavede for lange træk. Du kommer ikke til at spille i finalen, hvis vi overhovedet går videre. I kan jo sagtens nå at lave comeback, ligesom de gjorde mod Frankrig. Så får jeg ikke sådan noget guldkort. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har guldkort fra sidste kamp mod Spanien. Som så kommer til at misse næste kamp. Ja, nu er det halvleg. Vi spiller i Hamburg. Okay. So back underway and an intriguing second half in prospect. Nej, ikke noget. Ja, lille frispark. Altså, han havde i fløjt med det samme, hvis der var kort til ham, fordi han har jo allerede gul kort i forvejen. Så ville der jo være rødt. Vi er godt nok voldsomme imod de der sørgelige schweizer. De er neutrale, hvad har de gjort os? Ja. Det er ellers fremragende lavet. Er der nogen, der lige kan være sikker på, at ham der målmand, at han er okay, fordi det ene der lige er, at han slog sig. Hvad er vi tager det lige ind? Det ved jeg ikke. Jeg synes, vi skal spille lidt defensivt. Hvad er det? Ray har det givet en hel del. Hvordan kan man gøre det der? Ja, vi spiller defensivt. Ikke ultra defensivt, fordi så hvis de scorer et mål, så er vi på den. Så skal han lave en banger. Ej, det skulle ikke. Så. Hallo? Ja, straffe! Let's go! Kom nu. Så er der straffe. Det er Eriksen. Ja, selvfølgelig er det Eriksen. Jeg prøver at pege i midten, men nogle gange så er vi bare lidt heldige med AI'en. Det giver ingen mening at lave paninko i siden. Så er der noget galt med en. Ja, vi tager skov ind. Han er allerede kun kort. Vi skal gennem el til finalen. Godt smag. Vi laver endnu en udskiftning. Så har vi friske kræfter ind. Det er dårligt spillet af Elvedi. Nej, jeg trykkede kryds. Ej, lorte maskine. Ved du hvad, jeg sælger den og køber en P6. Så dårlig som den her maskine er. Jeg tror lige, han kunne gøre det magisk, ligesom England. Look.
igen trykket. Jeg har bestilt en PS6. Hvornår kommer den? Ej, det tager simpelthen for lang tid. Jeg køber en PS7 i stedet. Delaney? Han er lige pludselig skiftet ind, skal han score? Ej, det kunne være et brillant mål, det der. Han var også lidt for selvisk der. Oj, jamen. Jeg er lidt voldsom på dem. Ah, var lidt grim, så længe det ikke er rødt kort. Den var lige lidt tæt på. Det er også lidt voldsomt. Det var stumt, men foran med en mand, og så er man bare bagud 3-0. Jeg tror ikke lige Schweiz de laver comeback ligesom Frankrig i det her scenarie. Det er også fremragende lavet. Nej, det er da, hvis den der lige havde gået igennem benene og hen til vind, og han lige havde scoret, det ville være bravo. For ej, vi spillede godt. Nej. Hvordan kunne han gøre det der? Straffe. Den er ikke god. Jeg vidste! Scorer de. 3-1. De kommer ikke til at score flere mål. Kan jeg godt mærke. Nej! Nej! Nej, de scorer altså ikke igen. Det er godt lavet. Ej, han er også lidt grim. En aflevering der. Men Poulsen, han er fuldstændig ligeglad med grimme afleveringer. Han vil have den bold tilbage. Det vil de andre også. Vi skal bare have den bold der. Akanji, den var ikke god, den der. Det er bare godt lavet. Poulsen. Skal vi sige 4-1? Vi er klar. Til finalen. Vi har spillet fremragende, synes jeg. Det der mål, det er altså også bare fremragende. Ui. De bruger kobbel. Skål, mand. Og Smile, det der, det er iskoldt. Kommer bare lige foran Xhaka, bare lige. Ej, det er kølt. Jeg skal lige se, hvor mange mål har Jonas Vind scoret. Og hvem skal vi møde? Vi skal møde. Fire 3-0 og 4-1. Og den er ikke blevet spillet endnu. Vi skal møde Italien. Så kan de vinde det back to back.
8 mål for hvem? Han kan med 2 mål slå rekorden. Ej, hvor har han spillet godt. Så ja. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe, hvis I ikke har gjort det. Og ja, så ses vi bare næste video. Hej.